Godmorgen og velkommen til en ny vlog. Det er tirsdag i dag. Jeg tænker, at vi bare ser, hvordan det tager os hen. Fordi jeg har ingen planer ud over en enkelt ting i dag. Og det er, at jeg lige har solgt mine natbord. Jeg skal bare lige hjem, og så har jeg givet dem til køberen. Og det er egentlig bare det. Så har jeg også planer om at tage ned til en træning. Jeg var egentlig meldt på et hold i dag, men min krop sagde bare, at jeg helst ville være i mit eget lille space med mine egne høretelefoner og min egen musik. Og bare fokusere på en god overkropstræning. Jeg trænede ben i går med min kæreste. Der til allersidst, der havde jeg det godt nok mærkeligt. Jeg filmede også et lille bitte klip derfra. Men ja, da jeg kom hjem derfra, der havde jeg også bare kvalme. Sådan efterfølgende. Det var bare mærkeligt i går. Men sådan nogle dage skal der ligesom også være plads til. Jeg kan lige se klippet ind for det nu her. Og så bagefter, så går vi i gang med at lave noget morgenmad. Det bliver lige en lille ting på telefonen i dag. Men jeg lige blev færdig med min træning. Det var virkelig svært, både fysisk og mentalt at presse mig selv. Og jeg har ikke engang sådan rigtig lyst til at tage herned, da det sådan kom til stykket. Det var meget sent træning også, men der er bare sket noget i dag, som bare har fået mit humør sådan lidt ned. Jeg var sådan lidt mut humør. Jeg fortryder altså ikke min træning. Jeg synes, at det selvfølgelig er altid bedre end ingenting. Og jeg er virkelig stolt af mig selv over, at jeg overhovedet kommer herned. Men det var godt nok hård. Og sådan nogle træninger skal der være plads til, og sådan nogle vil der altid være. Jeg har haft rigtig mange gode træninger, og i dag var bare en, der var knap så god i forhold til følelsen, som man. Altså, det føles stadigvæk godt. Sådan helt vildt godt. Men ikke godt nok hårdt. Og mit humør er jo bare sådan, så det er sådan overskygget lidt. Den der sådan fede følelse af at klare sig godt, fordi jeg løfter også ret tungt i dag. Men jeg er bare sådan, blæh, humør. Den sky ind i mit hoved lige. Det skal der være plads til. Og ja, nu vil jeg smutte hjem. Kom i bad, og så putte med min kæreste, og så vil jeg se om til en god serie. Going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty handed. You like the fast life, you like to drive, forget the under. You act like the bad guy. You want some love, be back when you feel like calling at midnight. You got the best of me, you got me losing sleep. Der er nu gået en lille smule tid. Jeg fik ikke spist al min grød, fordi der simpelthen bare var for meget, og jeg blev mæt ret hurtigt. Jeg har sat og så lavet lidt forskelligt til YouTube, og lavet nogle PNG-billeder til thumbnails, så tager nok noget tid. Og jeg ved, at der er en mere effektiv måde at gøre det på, især hvis man sådan Photoshop og sådan noget. Jeg gider ikke betale for det. Det er også hyggeligt nok sådan at sidde og gøre det. Og så har jeg så også prøvet at sådan kigge ind på Jobindex efter noget andet, fordi jeg får bare ikke nok vagter. Der var jeg allige nu. Det er så svingende med vikariater forskellige steder, og det er rigtig svært også at finde job, når man sådan skal rejse, og så også begynde på studiet til september. Jeg har bare brug for mere arbejde. Men jeg har også hørt på min nuværende arbejdsplads, om jeg sådan kan komme rundt omkring andre afdelinger, fordi det er et kæmpe sted. Nu må vi se. Jeg håber i hvert fald på det bedste, og det hele skal nok gå. Jeg tror på det. Men det er bare sjovt, sådan hvor svingende det er, fordi jeg synes egentlig, sådan det har været stabilt i noget tid. Men lige pludselig, så kan det bare skifte fra den ene dag til den anden. Og sådan er gamet bare. Men jeg glæder mig virkelig også bare til at, sådan, at studere og have en fast hverdag på den måde. For jeg kan også godt mærke, at når jeg ikke har noget sådan at give mig til, og noget at stå op til, så det er sværere for mig at komme i gang med at være produktiv i det hele taget. Det er sådan en cyklus. Jeg tager det i hvert fald bare sådan en dag i gang. Så har jeg så også bestilt nogle vasketider, fordi det her lejlighedskompleks, der skal man sådan bestille tid, og det er sådan en fælles vaskeri, der er nede i kælderen. Så det har jeg bestilt to tider til, eller ikke to tider, det samme tidsrum med to maskiner, så jeg også kan komme igennem noget af det. Det er dejligt solskin. Jeg glæder mig til at, sådan at komme ud og sådan cykle. Og nu har jeg prøvet at sådan omstrukturere mine planer en lille smule, så det passer bedre i forhold til træning også. Redigere lidt videre.
imens jeg redigerer videre, jeg multitasker en lille smule, så hører jeg noget musik inde på Epidemic Sound, hvor jeg sådan får musik fra og har min licens til at kunne bruge på YouTube. Så kan jeg høre sådan igennem hele sangen, uden at det bare sådan skal sidde slavisk. Så er sådan lidt mere vibe omkring det, og jeg får sådan et bedre indtryk af sangen også, om jeg vil have den eller ej. Det er lidt sjovt at være i gang igen. I love it. Jeg er lige ved at rydde op efter min mormor, og jeg har taget opvask og sådan noget ud. Men så vil jeg lige vise jer noget. Det er sådan noget rengørings noget, fordi jeg er lidt en freak. Og jeg elsker bare rengøringsartikler. Men den her, den dufter virkelig, virkelig godt, og det er sådan noget desinfektionsspray. Den dræber 99,9% af bakterier, så den er lige så effektiv som et kondom. Den kommentar var bare sådan intrusive. Det var ikke blevet. Den dræber 99,9% af bakterier. Den dufter bare sindssygt godt. Så når jeg så har taget alle overflader af, så sprayer jeg bare lige. Boop. Og lige hernede i også især. Og så herover også. Og så dufter det bare sindssygt godt herinde. Jeg er bare sikker på, når jeg gør det, at der ikke lige ligger et eller andet sådan madmæssigt. Fordi jeg tror ikke, det er så godt at få på sin mad. Og jeg skal også lige have taget mine vitaminpiller i dag. Det er også derfor, det er godt bare at have dem til at stå ude. Jeg havde dem inde i stuen på et tidspunkt, og så glemte jeg dem, når jeg ikke var inde i det rum særligt tit. Ja, jeg skal snart cykle hjemme. Der er gået noget tid. Jeg har fortalt lidt ansøgninger, jeg har fået skrevet med min vagtplanlægger. Og jeg er allerede blevet ryddet over på en anden afdeling den her weekend, så jeg kan se, hvordan det er, fordi der alligevel var en ekstra på arbejde, der var jeg normalt er. Så det passer bare perfekt, og så får jeg ligesom lært det sted at kende, og forhåbentlig få nogle flere vagter der også. Jeg elsker at arbejde. Jeg kan ikke. Altså, jeg skal have balance i mit work-life og mit fritidslife og sådan noget, men det her det er lidt for ubalanceret på fritidsfronten i forhold til, hvor meget jeg arbejder. Det er mine tanker. Jeg troede, jeg havde vand herinde. Jeg kan se, at den er tom, så jeg kan lige flytte den op, og så cykler jeg hjem og hjem. Jeg er kommet tilbage. Jeg har organiseret en lille smule mere, fordi at jeg hentede nogle af mine opbevaringskrukker derhjemme. Og så har jeg fået hængt nye gardiner op. Det er nogle lyserøde nogen. Jeg ved ikke helt, om min kæreste kommer til at kunne lide dem, men nu har jeg hængt dem op, og så har jeg sat de andre til vask. Og så må vi bare lige se på det. Ellers kan jeg jo bare altid skifte dem tilbage, når de andre er blevet vasket. Men det er de her lyserøde nogen, som hang i min gamle lejlighed. Jeg har ikke haft dem op at hænge. Men de er alt for lange. I kan også godt se, der er rigtig meget stof dernede. Så jeg skal lige have fat i noget symateriale. Og så vil jeg så prøve at lægge dem op. Det har jeg aldrig i mit liv gjort. Jeg ser en YouTube-video eller sådan noget, bare lige for at opfriske mine syskills. Jeg skulle også have vasket tøj. Det er blevet ændret, fordi for at kunne komme derned, så skal jeg have min kærestes chip, fordi det er den eneste, der virker dernede. Den har så. Det er virkelig rart, men det gør nok ikke lige træt for øjnene, men det er rart, den er der. Og jeg synes, at det er flot distrahering. Ja, men han har taget mig på arbejde, booket ny tid til i morgen, så efter lader han hans chip i morgen. Og så er det bare super. Jeg har også lavet en aftensmad, opvarmet noget kylling, noget broccoli og så noget pasta med pesto. Og så puttet nogle maj ud over. Og det lyder seriøst bare lækkert i mine ører. Udover det, så vil jeg gerne ned og træne. Og siden at jeg ikke skal være tøj i dag, så har jeg tid til det lidt før, end jeg lige troede. Jeg vil også gerne undgå myldretid. Jeg ved ikke helt, hvad tid jeg ender med at gøre dernede. Lige nu der har jeg stået kl. 8, but I don't know. Vi finder ud af det. Vi tager en ting ad gangen, som vi har gjort i hele den her blog. Og jeg sidder det seriøst det samme sted igen. Men jeg vil nyde med mad og se en YouTube-video. Så vil jeg også lige have lavet vores ugenlige plan. Jeg købte sådan en her i Netto. Så står der ligesom fra mandag til søndag. Og så er der ugenummer, man kan skubbe på og alt muligt andet. Ugens fokus og så videre. Den skal jeg lige have opdateret med vagter. Jeg vil se, om jeg kan få filmet noget træning. Og nu vil jeg se, hvor mange mennesker der er. Cause I made reservations. Too many invitations. And the last night was heavy. I need communication. Tell me where's your location? Used to talk 24/7. Every other second. Just to make sure we were up to date. Now it's closer to 11. And I ain't hearing nothing. Jeg kan godt sige jer. Jeg har så svært ved at komme ud af døren lige nu. Sådan helt ekstremt meget. Jeg skal lige have pakket mine ting. Det er lidt ligesom i går. Virkelig bare lyst til at ligge inde i min seng og så se tv. Og det har jeg bare haft lyst til hele dagen. Og det kan godt være, at jeg giver mig selv lov til det en af dagene. Men jeg ved også bare, at det hurtigt kan blive en ting. At jeg bare gør det flere dage i streg og ikke får lavet en skid. Så jeg tvinger mig selv lige nu til at prøve at sådan stadigvæk at komme igennem mine rutiner. Og være produktiv. Jeg ser godt ud. Få gjort noget godt for mig selv. Kan ikke se noget. Jeg har også fået ret mange nu. Men jeg takker Gud
for min elcykel, så jeg heller ikke behøver at cykle op ad bakken sådan ret stejl. Men at det bare kommer til at være nemt. Og nu tager jeg mine sko på, så sætter jeg mig på min cykel, så cykler jeg derned, og så gør jeg bare, hvad jeg kan. Om det så er 10 minutter, eller om det er en time, we don't care. Det skal bare gøres. Og det er den mentalitet, jeg er i dag. Lidt er bedre end ingenting. Lidt er bedre end ingenting. Det skal gøres. Det skal gøres. 5, 10, 20, 30, 50, 90 minutter. It doesn't matter. As long as you just do it. Again. Det var så rart. Jeg løftede tungere i næsten alle mine øvelser. Jeg tror, der kun var én, måske, som ikke var så meget. I don't know. Nej, til allersidst, så løftede jeg også tungere i den, fordi jeg var stadig, og ikke ville lade den være den eneste øvelse, jeg ikke løftede tungere i. Og jeg fik sådan en times træning. Min briller dukker helt, fordi jeg sveder. Men det var fantastisk. Jeg pressede virkelig, virkelig mig selv super godt. Og jeg havde ikke engang lyst til at tage afsted, og nu har jeg det fantastisk. Det er ikke fordi, at alting bare er hip hurra og lykke derudaf eller noget, fordi der har stadigvæk været sådan lidt mutdag, men det har hjulpet rigtig meget. Jeg elsker det. Det var en super god træning. Og så fik jeg også noget andet content i den her vlog. Det er også derfor, jeg sidder ude på badeværelset lige nu. Det er ikke fordi, jeg sidder på toilet. Den er lukket. Det var bare for at få en anden baggrund. Men ja, det var virkelig fantastisk. Så 10 ud af 10 til det. Hvis der er et eller andet, du ikke har lyst til at gøre, så bare start i det helt småt. Eller små. Start i det helt små. Kan man sige? Start i. Jeg ved ikke. Så bare start i det helt små. Så tag den derfra. Den der bog, jeg lytter til, som jeg også nævnte i sidste vlog, der hedder Atomic Habits. Den er super god. Jeg vil også gerne læse den på engelsk. Måske i slutningen af året, tænker jeg lidt. Altså når der lige er gået lidt tid. Fordi lige nu der lytter jeg til den på lydbog, på dansk, ind på Bog og Idés app. Jeg får bare super meget ud af den. Jeg elsker den. Den har virkelig en stor effekt på mig, og jeg er allerede begyndt at implementere en hel masse fra det. Det er sådan set bare det. Jeg tænker, at jeg gerne lige hurtigt vil bade, og så kommer min kæreste snart hjem, og så filmer jeg ikke mere for i dag. Men jeg håber, at I nød den her lille daily vlog, day in the life, og feriekast. Jeg har hygget mig. Ja, en aller sidste ting egentlig, det er også bare at være taknemmelig for det helt basale som vores helbred, fordi når alt kommer til alt, så er det det eneste, der virkelig betyder noget, og jeg har sådan små ting, der stresser mig her og der. Mine veninder har små ting, der stresser mig, så her og der. Jeg har faktisk også en, som har noget ret stort i sit liv. Den ene af mine veninder arbejder på et hospital på sådan et sengeafsnit for sådan helt skidt patienter, som nok er på deres sidste. Når man hører historier om ikke særlig gamle mennesker, som har fået at vide i dag, at de nok ikke har længe tilbage. Det var bare lige en til at tænke sig lidt om en ekstra gang, og være taknemmelig for sit helbred. Jeg blev helt rød. Ja, fordi det gør nok sørgeligt, og jeg har et super fantastisk liv, med masser af mennesker, jeg elsker, og sådan nogle små ting, der kan stresse en her og der. De vender altid til noget positivt, hvis man lader det. Rigtig meget handler om mindset og hvad man giver ud i verden. Hvad man sender ud, at man gerne vil have og sådan noget. Selvfølgelig der handler alting ikke om det. Der er sygdom, der er ulykker, der er alt muligt pis og lort, der sker hver eneste dag. Men så længe vi vender indad og bare er super taknemmelige for alt vi overhovedet kan være i vores liv. De mest mundane ting, som vi tit tager for givet, dem, der er mest magiske og dem, der betyder mest. Det var bare lige en slutnote. Husk at være taknemmelig. Kram dem, du elsker. Pris dig lykkelig over det liv, du har. Og gør dit bedste. Vi har alle forskellige live, men vi har også alle sammen rigtig mange ting, der gør os ens. Og som er ens i vores hverdag. Og selvom du ikke er der, hvor du gerne vil være lige nu, så er du her. Og du har en ny chance hver eneste dag, så kan man gøre det meste ud af det. Det er ikke hver dag, man kan give sit bedste, men man kan give sit alt. Man har den dag. Om det så bare er 10% af sin energi, eller 100% af sin energi, 90, 70, 30, whatever. Og så bare tage det, som det kommer. En ting ad gangen. Det var ikke meningen, jeg sådan skulle lige føle sig om her til sidst. Men jeg elsker jer. Tak fordi, at I så med i den her video. Og så ses vi snart igen til en ny en. Hej hej.